Yes, KFUM, Young Boys, eller hvad nu vi kalder den, 4-1, 4-1, 4-4, 2, de sidste par kampe, de har spillet, de 4-1, 4-1, og det er en god mulighed for at faktisk komme ud og få trænet det, vi arbejder med i går, offensivt og defensivt. Jeg forventer, at det er det her billede, specielt den sidste kamp, de møder VSK, der kommer de til at stå sådan her, hvor vores yderstopper kommer rigtig langt op at stå. Så er der nogle gange, han bryder op her, så er der rigtig stort rum med ham. Stefan spillede der sidst, som nok også spiller i dag, og løber presset ene mand derop mod jer tre. Ud at få noget mere selvtillid i holdet, ud at få noget koncentration på, så vi ikke indkasserer et mål, når de lige pludselig har et frispark her. Vær på hele tiden, vær på hele fucking tiden, offensivt og defensivt, skal vi ud og vinde. Kom on, boy! Den her position til Sean Lille Strak. Vi starter rigtig, rigtig godt. Vi starter rigtig godt i forhold til at spille med fart, spille med kvalitet, finder nogle af de rum, der er vores 8'er og blive op i rummen. Så kan vi spille. Så begynder de med, at de kommer lidt højere op. Det skal vi ikke lade stress af. Så skal vi bare spille. Enten kan vi spille på vingbak, eller skal vi huske, når de går op i pres. Jamen, hvad kan vi så gøre, når det ikke lige kører? Læg den længere. Læg den i rum. Yes, Danny, kom bare. Kom, Danny. Kom, Danny. Og Justin! Yes boys, godt afrunding her. Det er statistik på kampen i forhold til noget, jeg ikke har fornemmelse i sidder med, men det er klart, det er en kamp, vi er ovenpå, specielt fra start af, de første kvarter 20 minutter. Så kommer der, som vi snakker om, lidt pausen, lidt knas på det, hvor vi både spiller lidt for langsomt, så der er lidt for meget på spil. Men det er klart, når man møder sådan et hold her, hvor man er ovenpå, så skal man ikke indkassere sådan et mål og komme bagud, så det er stærkt, selvom at vi kommer bagud, og vi så slår tilbage og vinder den kamp her, og fortsætter den tredje kamp nu her, uden nederlag. Yes, klasse gutter, fremvogn! Jamen, jeg beskriver mig selv som en hårdarbejdende angriber, der vil gøre alt for at forholde tjeneste og fysisk stærk og kommer med en masse power, og så håber jeg, at jeg kan bidrage med nogle flere mål her det næste halve år og forhåbentlig være med til at sikre overlevelse i første division. Jamen, jeg var nok den
hvad skal vi sige, en spillende forspiller. Jeg er midtstopper, så jeg gerne vil rigtig gerne have bolden, og så tror jeg, at en af mine forårser er nok at gøre mine medspillere bedre via lyd og kommunikation, så at de føler sig trygge både fremadrettet, men også den defensive, så jeg er en forspiller, der ligger det ude på banen og kan godt lide at snakke og dirigere med og modspillere, skulle lige til at sige, men især medspillere, så de føler sig trygge, at de kan stole på ham, der står nede bagved, og der råber og skriger dem. Så en mand, der vil ligge alt ude på banen og er god til at hjælpe sine medspillere. Jamen, det har været super dejligt at komme til klubben. Jeg er blevet taget godt imod af drengene fra første dag af, og jeg føler, det er en god og samlet trup, jeg er kommet ind til, og en masse kvalitet på holdet, så jeg regner med, at det næste halvår, det skal nok blive super. Jamen, velkomsten har været super god. Jeg kendte heldigvis en del heroppe, og kendte trænerteamet, kan man sige. Jeg var godt forberedt på, at det var nogle gode mennesker, der var heroppe, men at det skulle gå så glidende, det har kun været positivt og overrasket over. Så det har været rigtig nemt at komme ind i en trup, der er meget homogen og vil hinanden det bedste. Så det har været en dejlig oplevelse. Det er en fed klub, og jeg har spillet heroppe et par gange, så jeg ved, hvordan det er. Så kendte jeg nogle af spillerne tidligere, så jeg har været super glad for, at jeg tager det her skridt. Som jeg siger, personligt håber jeg med at bidrage med spilletid, men det er sådan set ikke det vigtigste lige nu. Det vigtigste er klart, at Hobro overlever i første division, som er utrolig svær række. Så det er sådan set målet, at klubben skal overleve, og så skal jeg vise mig frem for klubben og trænerteam, at det er en mand, de kan stole på, og også for truppen for den sags skyld, men som man kan satse på mig måske fremadrettet. Det er jo min mulighed i det her, men først og fremmest så er det klubben, der skal overleve, og så må mine interesser komme i anden række. HIK sponsoreres af det nye Max Outlet hos Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design.